Hej, Annette Jønsson, forandringsrådgiver og gestaltterapeut. Jeg går og tænker på, om du vil have dit liv til at sidde lige i skabet. Eller er du tilfreds med, at det er sådan lidt la-la? Og måske har du gået længe og tænkt, det er sgu ikke helt, som jeg gerne vil have det, og der mangler det og det, og hvorfor sker det ikke for mig, og hvorfor er det altid de andre, det lykkes for, og så videre, og så videre. Alle de der dårlige undskyldninger, og som virkelig ikke har meget med forandring at gøre. Og der er jo ikke andre end dig selv, der kan handle, for uden handling ingen forvandling. Og nu er det forår, og tingene springer ud, og måske skulle du springe ud og gøre noget andet, og få noget af det, du ønsker, og som du oplever er vigtige ting for dig i dit liv, for at du skal være glad og tilfreds. Og det er jo her, jeg kommer i spil. Jeg arbejder med at træne, øve, bevidstgøre en masse af de her mønstre, vi har, som ikke virker for os længere, og hvor vi kan begynde at få nogle nye redskaber, nogle nye måder at kommunikere på, tage ansvar på og være nærværende på, nye måder at være i vores relationer, som pludselig virker, så du bliver gladere og får mere energi, og får handlet på noget af det, der gør, at du får et liv, der sidder lige i skabet. Og det er ligegyldigt, om du er leder, om du er medarbejder, om du er kollega, om du er kæreste, kone, mand. Det er op til dig, hvad du er. Det der er fælles for alle, det er, at personlig lederskab, det er det, jeg arbejder med, og det handler om at skabe den her balance i ens adfærd, så man opnår en mere autentisk og hvad skal man sige, gennemslagskraftig måde at være med sig selv og sine medmennesker på. Og da alting starter med en selv, så er der kun én vej, det er at arbejde med det. Du kan se mere om mig på mandeterapeut.dk eller nuetilederskabet.dk, hvis du ønsker noget til dine medarbejdere. Det var det. Hej.